Hey guys, welcome back to my channel. This video is going to be in Danish, which is kind of new and kind of scary to me, but it's made in collaboration with a Danish website and shop called Matas or matas.dk. They don't ship out to other countries, and I know a lot of you guys both from Denmark and outside Denmark have always requested me to do a Danish video, so I thought this would be a good chance. Så som sagt, den her video er lavet i samarbejde med Matas i forbindelse med deres Black Friday. Matas Black Friday udsalg starter natten til fredag kl. 12 og fortsætter hele weekenden ud. Så man kan faktisk få 20% på alle deres produkter, og jeg har så været inde og finde nogle af mine favoritter og nogle nye produkter, og det er dem, som jeg kommer til at snakke om i dag. Jeg ved ikke, hvor jeg skal starte henne, fordi der er bare virkelig mange produkter, så jeg tænker, at vi starter med makeup. Noget, som jeg virkelig var overrasket over, da jeg var inde på Matas hjemmeside, var, hvor mange mærker der var. Jeg tror, det tog mig 2,5 timer at kigge det hele igennem, og jeg fik ikke engang kigget på alle mærkerne. Men jeg fandt over Makeup Revolution, og jeg anede ikke, at vi havde fået det i Danmark. Jeg tror kun, det bliver solgt på Matas, og jeg har egentlig kun set det, når jeg har været i England og besøgt min kæreste. Men jeg blev virkelig spændt, fordi det er noget virkelig god makeup, og det er også en ret god pris, vil jeg sige. Så jeg valgte deres Strobe Lux Highlighting Palette. Jeg synes, deres indpakning er så flot. Jeg elsker det her sådan metalliske look. Og jeg kan bare ikke stå for highlighter. Jeg synes, de her farver er så flotte. Altså gyldne, lyse, bronze. Det er så flot. Jeg har faktisk ikke prøvet dem endnu, så jeg glæder mig til at komme til det. Men det virker som om, at de har et rigtig fint pigment. De er i hvert fald meget glitrende, hvis I kan se det her. Der er sådan en går-folk-feel på gaden, som sådan kan se mig. Goddag! Så det er den første ting, jeg valgte. Jeg tror, den kostede 100 kroner. Der var et andet specielt tilbud på den. Og det er 3 highlighter for en, highlighters pris. Så jeg synes, den var helt fantastisk. En anden ting fra Makeup Revolution var deres Ultra Eyeshadow palette. Jeg tror, den hedder Flawless 3 Resurrection, måske. Og igen, indpakningen er fantastisk. Jeg synes, de har sådan sleek, virkelig fint og elegant look. Og jeg synes, de her farver var helt fantastiske. Jeg havde den på både i går og i dag. Har arbejdet mest med de farver her på øjenlåget, lidt som highlighter, og så de her farver, som er sådan varme og bronze. Normalt er jeg ikke så meget til kolde farver, så jeg tænkte, det her ville være en god mulighed for mig ligesom at prøve nogle kolde farver, uden at skulle investere for meget i noget, som jeg ikke ville kunne bruge. Det er første gang, jeg har prøvet noget fra Makeup Revolution, men jeg har virkelig været positivt overrasket. Jeg synes, de er super nemme at arbejde med. De er ikke alt for pigmenterede, så du kan sådan langsomt bygge dem op. Og det er egentlig sådan, jeg foretrækker mine øjenskygger, så det ikke bliver sådan helt vildt overvældende. Som sagt er det også det, jeg har på i dag. Så bare sådan meget naturligt varmt, gyldent look. Men ja, jeg elsker helt sikkert indpakningen. Det er så flot. Jeg glæder mig bare til at have den stående frem derhjemme. Jeg ved ikke, om I kan se noget for lyset her. Det er så flot. Hvis I har fulgt med et stykke tid, eller følger mig på Instagram, ved I helt sikkert, at jeg elsker alt, hvad der er glowy og bronzy og highlighty. Så det er bare min favoritting. Så jeg valgte også en Milani highlighter. Det her er Day Glow Luminescence Strobe Light. Jeg tror faktisk også, det er forholdsvis nyt, at Milani er kommet til Danmark. Jeg tror måske kun, man kan få det på Matas. Jeg har i hvert fald ikke set det andre steder. Og igen, bare den der flotte, super gyldne, virkelig lækre farve. Den er sådan lidt mere powdery end dem fra Makeup Revolution, men den giver sådan meget fint og naturligt glow. Så jeg tænker, at det ville være godt, hvis man ikke vil være sådan super strålende en dag. Og så tænker jeg, at den ville fungere rigtig godt, hvis man lige bruger noget Fix Plus eller noget setting spray and slags lige til sådan at booste illuminating en lille smule mere. Så Milani, det kan du også få på Matas, hvilket jeg faktisk heller ikke anede. Okay, jeg vidste faktisk ikke, at jeg havde valgt så mange highlighter, men jeg har også valgt MAC Oh Darling. Det er en af mine favoritter fra MAC. Den giver sådan et virkelig fint gylden J.Lo glow. Den er så flot. Og hvis der er nogen af jer, som gerne vil have haft Whisper of Guilt fra MAC Snowball Collection, men ikke nåede det, fordi den blev udsolgt, så det har en virkelig god dupe. Jeg kan faktisk bedst lide den her, fordi den kommer til at være en lille smule mere gylden, og det synes jeg bare er super flot. Som I også kan se, har jeg allerede været i gang med den, fordi at jeg ikke kunne holde fingrene fra den. Den er så flot, og det er også den, som jeg har på i dag. Jeg tror faktisk, der er rigtig mange, som ikke ved, at man kan få MAC i Matas og på Matas hjemmeside. Jeg ved faktisk ikke, hvor længe man har kunnet det, men det er i hvert fald ret fedt, fordi at så er det tilgængeligt til alle, og jeg ved, der er rigtig mange, som har efterspurgt MAC i flere byer og butikker. Så Matas.dk, der kan man i hvert fald få det nu. Jeg tror, at det var det for highlighter. Det var også lidt andet bunke, kan man sige. Det næste produkt, jeg valgte, er lidt undervurderet, og det er øjenvipper fra Depends. Jeg tror, der er rigtig mange, som tænker på Depends som sådan et neglelaksmærke, dengang man gik i folkeskole, og det ikke var sådan super godt, men jeg synes virkelig, at deres øjenvipper er super flotte. Jeg har valgt vipperne Cecilia og Jessica, og det giver bare et virkelig fint naturligt resultat. I dag har jeg et par vipper fra NYX på, som faktisk minder lidt om de her Cecilia nogen. Jeg tror, de hedder Doe Eyes eller Doll Eyes, dem jeg har på fra NYX. Dem kan man faktisk også vist nok få på Matas, tror jeg. Men de koster 69 kroner, så vidt jeg husker, og de er altså bare super fine, hvis man skal bruge nogle vipper, men man ikke går med vipper sådan super tit.
Og så var jeg lige blevet tør for min duolin. Jeg tror, jeg er gået igennem 3 af dem her i år, fordi jeg kommer ved bare stort set hver dag. Det er bare den bedste lin, man kan få. Den fungerer så godt. Jeg tror også, man kan få den i sort nu, men jeg synes bare, at den gennemsnitlige er fantastisk. Jeg tror, den koster 80 kroner. Så med 20% er det jo faktisk nærmest ingenting. Så en duolin, det skulle jeg også lige have med. Jeg har ikke været specielt god til at bruge drugstore-produkter på min kanal, og det tænker jeg, at jeg måske gerne vil begynde at gøre lidt mere, fordi det er noget, som alle har råd til. Så jeg valgte en L'Oreal True Match Foundation. Jeg havde den her for nogle år tilbage, og jeg synes, den var rigtig, rigtig fin, men jeg havde sådan set lidt glemt, hvordan den var at arbejde med. Jeg havde den på både i går og i dag, og den ligger altså super flot. Sådan super naturligt, meget sådan silkeagtig. Og jeg synes for 149 kroner, mener jeg, den kostede, at det er sådan en super fantastisk foundation. Man får også 30 ml, hvilket er en meget fin størrelse, meget normal størrelse for foundation. Og man skal ikke bruge ret meget. Jeg tror, jeg bruger 1,5 pump til sådan hele mit ansigt. Og det er faktisk nok. Jeg har valgt farven 5N i Sable eller Sand, tror jeg det hedder. Og så tænkte jeg, at jeg også ville prøve en drugstore concealer, og det er Maybelline Fit Me. Jeg ved, at der er helt vildt mange, der elsker den her. Jeg har aldrig prøvet den, så nu tænkte jeg, at jeg ville give den en chance. Der var kun 3 farver derinde, hvilket overraskede mig ret meget, så jeg valgte farven 20. Jeg tror, det var den mørkeste, fordi det var den, der var allermest gul, og det kan jeg egentlig meget godt lide. Være sådan lidt smågylden, som om man havde på ferie, så lader man bo i Danmark. Så True Match og Fit Me, det var sådan min drugstore valg til foundation og concealer. Lad os snuppe det sidste makeup produkt, og også det produkt, der var allermest dyrt for den her hår, og det er min La Mer The Soft Fluid Longwear Foundation. Skin Color de La Mer. Jeg ved, at den her, den er super raved about. Jeg ved, at alle YouTuberne, specielt fra USA, har lavet videoer om den, og sådan first impressions, og jeg ved ikke hvad. Jeg synes måske 770 kroner for en foundation er sådan lige lovligt crazy, men nu tænkte jeg, at jeg vil prøve den, give den en chance. Jeg swatchede den på min arm sammen med den foundation fra L'Oreal, den der True Match. Og jeg synes faktisk, de føles meget som det samme, så jeg har ikke prøvet det endnu. Men jeg glæder mig til at give den en chance. Indpakningen er også bare sådan super luksuriøs og ser også virkelig lækker ud. Men jeg ved ikke helt, hvad jeg skal sige om den. Jeg tænker bare, 770 kroner, den kunne lave et eller andet helt fantastisk, som at den lave kaffe til mig om morgenen eller et eller andet. Men den glæder jeg mig til at prøve. Farven jeg valgte er beige 32. Den er lidt på den mørke side, så jeg tror mere, det bliver sådan en farve, jeg har på, når jeg selv bruner. Men 770 kroner for en foundation. Yes, det kan man jo også. Det som skulle være med den var vist, at den har nogle af de hudplejeingredienser, som lader mig meget kendte for. Så den skulle vist pleje huden, mens man har sin foundation på. Og så har den også SPF 20, som ligesom går ind og beskytter mod UV-stråler og solen. Og det er jo altid noget, som man godt kan bruge. Ja, dyreste ting fra den her haul. Jeg har også det sidste 1,5 år været sådan helt vildt glad for selvbruner og bare sådan at have en flot glød. Jeg har ikke så meget glød endnu. Men jeg tænkte, at jeg ville prøve de års Auto Bronzers for ansigtet og kroppen. Gud, hvor er det svært at snakke dansk. Jeg kan slet ikke koncentrere mig. Men det er en flydende self-tanning oil, som giver sådan en meget naturlig glød. Jeg prøvede den på mit ene ben den ene aften, efter jeg havde været i bad, og sendte et billede til min kæreste, for at høre, om han kunne se forskel, og det kunne han faktisk godt. Så måden man bruger den på er bare, når du har været i bad. Du kan bruge den på ansigtet og kroppen, så sprøjter du den bare på, masserer den ind, og så skulle den langsomt give dig sådan en naturlig glød, uden at det bliver, du ved, fedtet eller selvbruneragtigt, men sådan mere, at det kommer indenfra. Når man først har den glød, man gerne vil have, så skal man kun bruge den 1 til 2 gange om ugen, så det skulle være rimelig nemt at arbejde med. Jeg har i hvert fald tænkt mig at prøve at give det en chance, måske bruge den hver morgen eller hver aften, de første sådan et par dage, og se om jeg kommer til at opnå det resultat, jeg gerne vil have, og så ellers bare prøve at holde det ved lige de næste par uger, se hvordan det virker. Den var sådan rimelig pricey, jeg tror det var 350 kroner, men man får også 100 ml, og den dufter fantastisk. Jeg er meget spændt på det her produkt, fordi normalt så bruger jeg bare sådan selvbruner mousse, men jeg kunne godt tænke mig noget, som var lidt nemmere at arbejde med, og noget, som man kunne gøre lidt hurtigere. Godt her til vinteren, når man bliver sådan lidt blegfed og trist at se på. Tandingolien fra Dior kunne som sagt godt bruges for ansigtet, men jeg havde en kunde, som foreslog mig Clarins Addition Concentrated Radiance Plus Golden Glow Booster. Og det er sådan nogle små dråber, som du kan tage i din dagcreme om morgenen. Man skal bruge, hvad var det, 2 til 3 dråber, bare blandet ind i sin dagcreme. Så det er sådan en lille sjov ting her, hvor du skruer låget af, og så har den sådan en meget lille, lidt mærkelig, jeg ved ikke om man kan se noget med kameraet, jeg ved ikke rigtig zoome, men sådan en lille, lidt mærkelig hoved, hvor du bare sådan kommer lidt dråber ud. Blander det i, tager det på med din fugtighedscreme om morgenen. Der står, at man skal vaske hænderne med sæbe bagefter, så jeg tænker, at den nok er rimelig hæftig. Og jeg lagde faktisk også mærke til, at mine hænder var blevet en lille smule mørke på indersiden, fordi jeg ikke havde tid til at vaske af. Men hende, som foreslog den til mig, hun sagde, at den efter et stykke tid faktisk var blevet rigtig brun i ansigtet. Og det gør mig ikke noget, så den er jeg meget spændt på at få brugt over de næste par uger og se, hvad den kan gøre. Okay, videre til næste ting.
Jeg ved, at Glam Glow er et mærke, som rigtig mange mennesker elsker. Jeg har ikke selv haft sådan en vildt god oplevelse med den. Jeg tror måske bare, de produkter, jeg har prøvet fra den, ikke har passet så meget til min hud, eller passet til de formål, som jeg gerne vil bruge den til. Men jeg tænkte, jeg ville give den en ekstra chance. Jeg valgte deres Gravity Mud Firming Treatment, og det skulle vist være en maske, som man tager på i sådan et fint tykt lag. Den er sådan lidt hvid sølvfarvet. Jeg håber, I kan se noget, uden at jeg holder det ud over mig selv. Så du tager den på og lader den sidde, hvor var det 15-20 minutter, og så piller du den af i sådan en peeling mask, og den skulle bare give en firming og sådan en frisk ting til ansigtet. Jeg tænkte, jeg ville starte med den lille, bare for at se, om det fungerede for mig, fordi som sagt, indtil videre har jeg ikke været mega imponeret af Glam Glow. Men det dufter fantastisk, det gør alle produkterne, jeg har prøvet fra dem. Så jeg vil rigtig gerne elske den. Så lille størrelse, det synes jeg egentlig er meget rart, at man kan starte med det, så man ikke skal investere helt vildt mange penge i den fulde størrelse. Et andet produkt fra Glam Glow, som jeg ved, jeg kommer til at elske, er deres Glam Glow Glow Setter, som er en makeup setting spray. Det skulle både være en setting spray og hudpleje i en. Den er fyldt med forskellige te, som grøn te, rød te, hvid te, koffein, hvad hedder det på dansk? Koffein, ja. Og charged water. Så den går faktisk ind og plejer huden samtidig med den fugter og giver sådan en flot glød til ansigtet. Vi giver den en chance. Se hvad vi tænker. Jeg elsker i hvert fald indpakningen. Det synes jeg, at Glam Glow er fantastiske til. Det er meget sådan Hollywood, meget girly, meget bling. Den tror jeg i hvert fald kommer til at blive en stor favorit for mig, fordi jeg elsker glow, og jeg elsker setting sprays. Og generelt bare sprays til ansigtet, synes jeg er mega lækkert. Det næste, som jeg valgte, var parfumer, og jeg tror, jeg kommer til at grine lidt af mig, fordi jeg har faktisk valgt Amour parfume fra Cacharel. Jeg ved, det er sådan en, som Ada brugte, det gik på efterskole for sådan 10 år siden. Så jeg ved godt, det er sådan lidt pinligt, det er lidt old school på en måde, men jeg har bare aldrig rigtig kunne slippe den her sådan idé om, at det var noget, som jeg skulle have i min samling. Den dufter bare så godt. Altså den minder mig bare om de gladeste tider, og den minder mig bare om at være ung og vild og have det sjovt. Og jeg synes bare, at den er så sød. Sådan en indpakning har sådan en lille, hvad kalder man det, sådan en lille hul her, hvor man ligesom kan sprøjte parfume ud igennem. Den dufter bare godt. Den dufter frisk, meget feminin, meget sødt, og det er præcis sådan, jeg godt kan lide mine parfumer. Jeg kunne ikke styre mig og blev også nødt til at vælge Prada Candy. Det er sådan lidt en parfume, som hvis man kommer til at tage for meget på, så kan man virkelig give det folk omkring sig kvalme. Og det er præcis det, jeg gerne vil have med min parfume, så folk ikke kommer alt for tæt på. Den er virkelig, virkelig sød, meget, meget feminin, meget sådan tung i det. Men det synes jeg faktisk er rigtig, rigtig fint. Den er meget, meget sukkeragtig. Så den dufter faktisk lidt bare candy, som den også hedder. Den dufter sådan lidt af honning på en måde også. Det kan jeg egentlig meget godt lide. Og så elsker jeg bare indpakningen. Guld og pink og sort er bare. Af en eller anden grund var hårpleje nok det, som jeg valgte allermindst af, hvilket er sådan lidt mærkeligt, fordi jeg elsker at pleje mit hår. Men den første ting, jeg valgte, var en Batiste Dry Shampoo. Det her er i duften Floral and Flirty Blush. Jeg tror, at alle kender Batiste. De er super billige. De fungerer bare så godt. De dufter helt fantastisk, og så synes jeg, de er mega gode til at give fylde. Jeg har prøvet nogle meget, meget dyre dry shampoos. De fungerer meget, meget fint, men jeg synes, Batiste, det er en god pris, og det er et produkt, der virker. Så den skal jeg have en af. Jeg har løbet tør. Jeg kan faktisk ikke huske, hvordan den dufter. Det dufter sådan lidt af mormors badeværelse. Men det er meget godt. Jeg kan faktisk allerbedst lide den der, som vist nok har med kokos. Jeg tror, det er kokos. Og det sidste produkt, eller sidste produkter til håret er Bumble & Bumble's Cream de Coco Tropical Reach Shampoo and Conditioner. Og der er kukui nøds olie i. Det har jeg aldrig hørt om før, men jeg er blevet foreslået dem her flere gange, og de skulle være sindssygt gode. Jeg prøvede dem i går, og de føltes virkelig, virkelig lækre. Det var en lille smule fedtet, da jeg kom ud fra badet, hvilket jeg overhovedet ikke kunne lide, men så snart mit hår var fuldstændig tørt, så føltes det bare meget, meget stærkt og meget, meget sundt. Og det gav et virkelig flot finish, meget sådan silkeagtigt finish til håret. Så efter en gang har jeg været meget positivt overrasket. Jeg glæder mig helt meget til at se, hvad der sker, når jeg først har brugt hele flasken. De var en lille smule pricey, men du får 250 ml, så det er noget, som skulle holde rimelig længe, medmindre du har meget, meget langt hår. Lad os tage noget, som var en lille smule mærkeligt, og som egentlig rigtig har noget med beauty at gøre. Men jeg valgte en Dylan Velvet Black tekstilfarve. Jeg har så meget tøj, som skal farve sort, fordi det er blevet sådan for slidt, eller hvis jeg bare har noget, som jeg ikke rigtig bruger, fordi det er en forkert farve. Så jeg tænkte, at jeg ville prøve sådan en stoffarve. Det er bare noget pulver, som du putter i vaskemaskinen sammen med dit tøj, så farver det tøjet, og så skal du, jeg tror, du skal vaske det en gang mere. Jeg har aldrig prøvet det her før. Jeg har kun prøvet flydende tekstilfarve, så jeg glæder mig til at se, hvordan det her jeg arbejder med, og hvor sort det faktisk bliver. Så Dylan, jeg tror, den kostede 60 kroner eller sådan et eller andet, og der er rimelig meget i. Der skulle vist være til 600 gram, mener jeg, for en pakke.
Så det er meget cool, man kan få det på Matas, så synes jeg. Okay, så sidste kategori er hudpleje. Jeg tror, at mest af alt har jeg faktisk valgt hudpleje, fordi jeg er blevet meget, meget nørdet, når det kommer til at pleje min hud. Jeg synes, det er super interessant, og jeg er virkelig, virkelig glad for at eksperimentere med nogle forskellige produkter og forskellige mærker. De første 2 ting, jeg valgte, er faktisk til min kæreste. Jeg har fået ham rimelig på hudpleje, og han bruger normalt mine ting, når jeg er over at besøge ham. Men jeg kan godt de ting, som er meget fede på mit ansigt, fordi jeg bliver meget tør i løbet af dagen. Og han kan godt lide, hvis ting ikke fitter, og hvis de trænger hurtigt ind i huden. Så det første, jeg valgte, var en Ravnsborg Face Wash. Den skulle rense huden rigtig godt, uden at gøre den tør. Og den er med planteekstrakter, hvid pilebark og havskum. Den dufter faktisk meget godt. Den dufter meget nordisk. Så jeg tænker, hvis man mangler noget inspiration til... Ej, nu fik jeg det på næsen. Jeg tænker, hvis man mangler inspiration til nogle julegaver til kærester, brødre, fædre, så synes jeg, at sådan noget som Ravnsborg er ret lækkert at give. Det er ikke sådan alt for dyrt, men det er stadigvæk noget, som er en lækker kvalitet. Så det glæder mig til, min kæreste skal prøve. Og så skulle jeg selvfølgelig også have noget fugt til ansigtet, og det er en Shiseido Men Moisturizing Emulsion. En emulsion er 2 væsker blandet sammen, som ikke sådan smelter sammen, men som er separate. Og det, som er ret fedt ved det her, er, at den skulle være virkelig, virkelig hurtigt absorberet i huden. Så hvis man er typen, og det synes jeg mange fyre de er, som ikke gider at stå og have noget på, som føles fedtet, eller noget, som man faktisk kan se på huden, er en emulsion, eller sådan noget som denne her rigtig, rigtig god at bruge, netop fordi den trænger ind så hurtigt. Jeg synes også bare, at designet er sindssygt lækkert, og ikke feminin, så det er også noget, som en fyr ville kunne have stående fremme. Den var en lille smule mere, hvad kan man sige, pricey, men jeg tror også, det er noget, som kommer til at holde en lille smule længere. Man skal ikke bruge ret meget af den her. Jeg tænker, at en rens og en moisturizer eller en emulsion til en fyr er sådan den perfekte julegave. Jeg tror, for de her 2 ting var det måske en 300-400 kroner, og det synes jeg egentlig er meget fint. Jeg er typen, som altid har tørre læber, uanset hvor meget jeg plejer den. Jeg har så mange forskellige læbepomade, og jeg synes ikke, der er noget, som sådan virker perfekt, og som holder mine læber fugtet hele dagen, specielt under makeup og læbestifter. Så jeg købte en Burt's Bees lip balm med kokos og pære. Det er bare sådan en lille standard læbepomade ting. Og den dufter så godt. Den dufter meget sådan tropisk, meget som sådan ferie og sommer, og det elsker jeg. Det er min favoritduft. Bare sådan en sød lille størrelse, som man kan med til tasken. Jeg tror, den kostede 40 kroner eller sådan noget, så det er meget billigt for en læbepomade. Den skulle være rigtig, rigtig god. Den havde i hvert fald fået gode anmeldelser. Et andet mærke, som jeg har hørt virkelig, virkelig meget godt om, men som jeg aldrig selv har prøvet, er Australian Body Care. Jeg valgte en lille serie for dem, så jeg kunne prøve det hele og se, hvordan det fungerer for mig. Det er et mærke, som bruger rigtig meget tea tree oil, hvilket har en meget, meget specifik duft. Så hvis man ikke er til det, så tror jeg heller ikke, I vil kunne lide det her. Men jeg tænker sådan set, som det her også vil være en super, super fin julegave, hvis man skal forkæle sig noget som mor eller søster, eller mormor, eller en eller anden pige, bedste veninde. Jeg valgte body scrub, body lotion og en ren olie. Så body scrub og body lotion, det er som sagt begge to med tea tree oil, som er sindssygt godt for huden. Det som er princippet med den her, er, at den skulle eksfoliere, samtidig med at den hydrerer huden. Så du skulle ikke komme til at føle dig tør, eller at huden føles stram bagefter. Og den skulle være rigtig, rigtig god til bare at holde huden meget, meget frisk og meget ren. Jeg kan i hvert fald rigtig godt lide at lave body scrubs også, specielt før jeg laver salvbruner. Jeg kan bare rigtig, rigtig godt lide duften af tea tree oil. Den dufter meget, meget stærkt. Den dufter meget sådan af apotekermærke, og det synes jeg egentlig er meget rart, at den ikke er fyldt med parfume og fyldt med alle mulige andre ting. Så de her 2 glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til at prøve. Jeg tænker også, det kunne være en rigtig, rigtig fed julegave idé. Og så købte jeg 100% tea tree oil. Nu skal jeg lige se. Det er en 100% tea tree oil, som er meget, meget stærk olie. Du må ikke bruge den rent på ansigtet eller på kroppen, og du må absolut ikke spise den. Du skal blande den op med en anden olie, så det er 1-100 dele, som er blandet sammen. Så det, som jeg tænkte, jeg ville gøre, var at købe noget jojoba eller jojoba-olie. Jeg ved ikke, hvordan man siger det på dansk. Blande det i, og så bruge det, når jeg har brugt body scrubben. Den her var vist rimelig pricey, så vidt jeg husker. Og det er vist heller ikke et produkt for alle, fordi man faktisk selv skal gå ind og blande den med en anden olie. Jeg synes bare, at olie er rigtig, rigtig lækker, fordi de fugter huden meget, meget længe. Så jeg glæder mig til at prøve den her. Den dufter meget stærkt. Altså, den brænder lidt i næsen, når man dufter til den. Men jeg elsker duften af tea tree oil. Det er så lækkert. Endnu en olie, som jeg tænkte, jeg gerne ville prøve, var Dr. Hauschka Nurturing Rose Body Oil. Det skulle vist være meget, meget beroligende og meget, meget nærende på huden, samtidig med, at den har lidt sådan en aromaterapi-effekt, fordi den dufter egentlig ret kraftigt. Da jeg var yngre, kunne jeg rigtig godt lide ting, som var meget sådan bling og som havde et lækkert design. Men nu synes jeg egentlig, at sådan apotekermærker eller mærker, som ser mere, hvad kan man sige, organisk ud, er ret lækre at have stående fremme. Den dufter bare, nu skal jeg lige se, om jeg kan åbne den. Den dufter rigtig, rigtig meget af rose, og de foreslår faktisk også, at man kan bruge den til massage. Jeg tror, jeg prøver at tage den med over til min kæreste og se, hvordan den er at massere med. Den føles meget, meget lækker, den føles meget let, og den trænger hurtigt ind i huden. Jeg synes bare, den giver sådan en flot glød på en måde. Men det er sådan en lille ting, som jeg er specielt i løbet af vinteren, når man godt kan være sådan en lille smule trist og føle sig en lille smule blue, når man har været i bad, og man lige skal forkæle sig selv, altså tage noget på, som dufter virkelig, virkelig lækkert, og så gå i seng og sove. Det giver bare sådan en form for velvære og tryghed.
Så jeg tænkte, at den ville være god her. Jeg tror også, det ville være en rigtig, rigtig lækker gaveidé til kvinder, søstre, mødre, bedsteforældre, alle sådan ting. Så Dr. Hauschka Rose Nurturing Body Oil. De sidste produkter, jeg har valgt, er Dr. Scheller eller Dr. Scheller Natural and Effective Jojoba og Amla olie. Det skulle være en meget beroligende olie for sensitiv hud, og den skulle være meget effektiv mod rødme. Og jeg synes specielt her i løbet af vinteren rundt om næsen, lidt på kinderne, at rødme godt kan blusse frem. Så en lille olie imellem sin hudpleje er rigtig godt at tilføje, specielt fordi olien går ind og fugter rigtig længe og holder på fugten i huden. Den er egentlig ret sød, fordi du får sådan en lille sådan en pipette. Væsken minder rigtig meget om Estée Lauders, den der Midnight, hvad hedder den? I kender den godt, ikke? Den der fra Estée Lauder, den der olie serum ting. Så den er sådan lidt en tykflydende serum, som ligesom skal masseres ind i huden. Jeg plejer at blende den ind på fingrene sådan her, og så presse den ind i huden. Det dufter faktisk ikke så meget, men jojoba olie eller jojoba olie er noget af mit absolut favorit hudpleje, som jeg bruger både på kroppen og på ansigtet. Så det er den sidste ting i den her kæmpe store Black Friday haul fra Matas. Som sagt starter Matas Black Friday sale torsdag natten til fredag kl. 12, og så kan I få 20% på alt på deres hjemmeside. Det har været mine favoritter. Jeg skal nok linke det hele nede i bunden af min kanal her. Ellers så har Matas lavet sådan en lille box, hvor I kan se alle mine favoritter og se priserne og det hele fra deres hjemmeside. Jeg håber, I fandt lidt inspiration til at prøve nye produkter selv, eller måske noget gaveinspiration nu her, hvor julen kommer op. Så det var min første danske video. I må lige sige, hvad I synes. Det er en lille smule akavet at snakke dansk, synes jeg på kamera. Men det var meget sjovt at prøve. Jeg håber, I nåede videoen, og jeg glæder mig til at se jer næste gang. Ha' en god shopping!